Det giver en foreløbig 8. plads. 8 so far. Daniel Svensson with the time 82.72 seconds. Next to go, næste ekipage fra Danmark, René Ulfbjerg og Cosima. Cosima her, Holland, holstensk født. Hoppet 12 år efter Cash and Carry, morfar er Cash City 2. Og vi beder Søren Knudsen om at holde klar. Lige around, en fejlfri runde til danske René Ulfbjerg og Holstener Hoppen Cosima, tiden 79,87 sekunder. Det rækker til en foreløbig 8. plads.